Sådan der. Nu tror jeg. Ja, den filmer. Okay. Så er der GTA igen. Jeg prøver at filme på min telefon, og det virkede så ikke. Men så prøver vi igen. Prøv lige at gå hen til tog. Og så... Og se, hvad der sker. Hold din kæft, Andy. Okay, så prøver vi op i det her. Øj, for fanden der. Kom nu. Skal vi op? Og så går vi op. Øj, hvad fanden. Øj. Fuck noget crap. Sådan. Nej. Yes. Øj, vent lige. Hvordan? Øj. Høj. Hoa! Det gik da meget godt. Det var bare I believe I can fly. Bare rigtig meget dårligt. Så er den lige gået sort, og den kommer tilbage lige om lidt. Den lige lidt. Ja, så det gider vi så. Ja, sådan der. Og så laver vi noget her. Det her er endnu en GTA-video. Hold nu kæft. Okay, her er der en lille med røvbord, så venter den. Vi skal snakke om den fede mongol der. Nej, han skal dø. Fed pik. Fy for helvede, hvor fed. Ej, fy for helvede. Zoom lige ind på hende. Det gør vi heroppe. Vi sniper hende igen heroppe fra. Og så kan vi også bare prøve at snipe en bil. Fuck, det er højt. Og se, hvor fed hun er. Fuck, der er højt. Se, hvor fed hun er. Nej, okay, nu kigger vi lige på hende igen her. Hvor fanden du er? Hun er væk. Prøv at skyde pengene. What the fuck? Prøv at skyde pengene. Okay, der. Vi gør lige sådan her. Nej, du skal have den. Hold nu kæft. Der. Og der. Og der. Okay. Nej! Det var tæt på det der. Så gør vi her igen. Kom nu! Okay, så prøver vi lige at snipe. Den der. Okay, vi prøver at ramme en bil lidt. Og så, I believe I can fly here. I believe I can fly! Ej, okay, ja. Wow. Vi prøver igen. Hvis jeg overlever, så må vi... Ja, så prøver vi igen. Come on. For fanden da. Ej, den der. Ej, så kommer toget, når vi ikke kommer. Hvad fanden er det for noget pik? Okay, vi gør os klar, og vi hopper nu. Og believe, ej, hvad fanden er det? Vi har lidt liv. Wow. Hvad skal vi gøre med hende her? Hvad synes I? Først, så tager vi lige og slår hende ihjel. Sådan der. Så flygter der. Flygter. Kan du kræfte mig? Ej, hvad for... Wow! Wow! Det var altså ikke mig, det der. Okay, vi tager den her. Den er... Tjek med i min øse. Og på fanden, nu dør jeg. No! Andy, der var en, der døde, ikke? Fordi jeg hævde... Det ved jeg godt. Jeg hævde hende der dame ud, ikke? Så kommer der en anden bilist. Og nu dør... Kom død. Kom lige ind. Jeg prøvede at jagte hende. Pandekage. Døde hun? Ja. Hun var død forvejen, men så kørte han ind i hende igen. Så er det sjovt ud. Ja. Der står bustet, hvis du sigter på en af de der, og politimanden står bag dig. Okay. Hvad skal vi nu, Andy? Heller Andy. Jeg lavede mega sejt stunt her. Jeg prøvede at ramme en bil her. Må jeg prøve? Nej. Men så lige prøve at tage sådan en ATV. Eller en golfbil, og så prøve at lave nogle stunts, købe nogle ting. Eller lave slimekode med crossen. Jeg skal bare lige prøve det her. I believe I can fly. Jeg har ikke engang ramt en bil. Vi gør sådan her.
Okay, det her er et godt sted. Nej, han kommer ikke. Okay, vi går på sådan her. Han skulle også sidde ham her. Nøj. Dø nu! Ej, hvad fanden er det for noget lort? Så kan han sgu lære det. Ej. Vi kigger lige om der kommer. Der er der en. Skydlys. Ikke ham. Ups. Ej. Nej. Så drejer de kraftedeme. Du er også selv udenom det. Ej, så kommer toget igen. Okay. Vi prøver lige at gøre sådan her. Up. Kom nu ned. Hurtigt. Nej, nu kommer jeg til at gå op. Vi skulle jo hoppe ned over den der bil. Ej, hvor nede, nu kommer der en bil. Nede. Okay. Jeg springer ned. Og så stopper de. Hvad fanden? Nå, det er mig, der er politiet efter mig. What the fuck? Nej, pistol. Ikke bazooka. Okay, nu er vi bare søde imod dem. Fuck yeah. Det er ikke så slemt, det der. Smag på det. Smag det. Fanden døde han ikke? Sådan. Woo! Oj, og vi har ikke flere bazookaer. Eller bazookaskud. Du vil ikke vide, hvad jeg gør med dem bagefter. Så er de taget. I'm flame on! Flame on! Oj! Du røg over ham der. Jeg kan vist ikke finde ud af at få flame on. Okay. Nu stopper vi lige. Sådan der. Ligger du nu på YouTube? Hvorfor fanden skulle jeg det? Jeg har en YouTube-kanal, men... Høj. Ja. Har du? Nej, du har ej. Jo, jeg har. Hvornår har du fået Jonas gav mig i dag. Okay, så... Aha. Fedt, Ej. Er det min? Hvad for helvede? Okay, vent lige. What the... Pussy. Så, hvis du tager... Hej. Hej, Jonas. Det ved jeg ikke helt. Ej, det er Andy. Nu skal vi være søde mod hende her, den fede dame her. Sonny, Hendes fedheder. vil du gerne være sammen med, hvad hedder det? Wow. Så er det nytårsaften. Kabum! Eller Sonny, vil du gerne være sammen med Jonas i dag? Okay, vi stopper lige videoen. Farvel. Og ikke tak, fordi I så med.